Hele denne video kommer til at handle om søde dyr, fordi dyr er søde. Så hvis du er en af dem, der ikke synes, dyr er søde, så kan det godt være, at denne video ikke er for dig. Så jeg vil overveje at klikke væk fra den, og måske rejse tilbage til det fremmede univers, du kommer fra. Men inden vi går i gang, så skal du lige overveje at trykke på subscribe-knappen lige nedenunder, fordi på et eller andet tidspunkt også, så rammer den her kanal 200.000 subscribers. Der jinxede det lige, gjorde jeg ikke. Der jinxede jeg det. Men hvis du trykker subscribe nu, så er du en af dem, som joined inden den ramte 200k. Jeg ved godt, der er noget tid til nu, men vil du være lige pludselig, så den gjort det, ikke? Så den gjort det. Så kan du ikke længere sige, at du var der inden 200k. Så kan du sige, at jeg var der inden 1 million. Men det er også færdigt. Men vi fortsætter, eller vi går i gang, hedder det, med dagens video. En 3 uger gammel hundevalp, der skal lære at hyle. Kom så, du kan. Den prøver, og ved du hvad, det der, det er cute. Nu får jeg lyst til at få en hundevalp. Du har lige fået en baby, kompigen, er det ikke nok? Jo, men, babyen er også sød. Den laver ikke lige så mange, den laver mere sådan en lyd her. Det er også sødt, men ikke lige så sødt. Hver gang jeg kommer hjem, har min hund en ny gave med til mig. Har du taget puden ind fra mors sofa? Det er sødt af dig. Det kan du lægge den tilbage os. Og nu har du taget skoene fra skoene, der er rigtig fint. Og der er en pude mere, du har en eller anden fetish for puderkæs. Der er mors behov. Okay, nu er der været i skufferne igen. Det er ikke i orden, men jeg elsker, at hunden bliver så glad for at se sin mor eller far komme hjem hver gang. Så har den en ny gave med. Godt nok er der noget, den bare lige har fundet. Inden, eller det kan være, at alting ligger på gulvet. Det kan være, der roder helt vildt andet. Og så ligger der bare tøj på gulvet, der ligger puder på gulvet og sådan noget. Og det kan være, den egentlig bare vil gerne fortælle mor og far. Hallo. Der råder. Hvad med, du lige rydder lidt op, så jeg ikke skal være rundt i det her rod, mens du er på arbejde. Det tror jeg måske. Det er det, den prøver, mand. Hvad for noget? En frø, der rider på en fisk. Den har tæmmet en fisk. Hvad for noget? Kan frøer det? Gør frøer det? Den har tæmmet en fisk, og så rider den rundt på den. Er det Froggy Man i Ark Survival World, der har tæmmet en fisk? Det er mærkeligt. Det falder lidt uden for kategorien søde dyr, det vil jeg bare lige sige. Denne her hund ser en dokumentar om bjørne. Der er bjørne, og den elsker bjørne. Gosh, den er meget spændende. Den er meget spændende dokumentar. Nu løber bjørnen. Sådan. Kommer den herud? Den er ikke helt tryg med situationen. Den har fanget en fisk. Hvad? Skal du ikke gøre noget? Okay, den sidder bare og kigger. Den er bare interesseret. Ved du hvad, det der, det kan min baby også. Og det er sødt første gang, så daler det lidt. Okay, en ny lille hurtig leje. Den hedder toastbrød eller mops. Kan du lynhurtigt gætte, hvad for en af den her, der er toastbrød eller mopsen? Højre eller venstre, hvis du kun lige ser billedet i et splitsekund. Anders, vi skal lige have billedet op i et splitsekund, og skal gætte. Mops eller brød, højre eller venstre. Gætter du det? Ja, sjov leje. Den kan vi lege rigtig meget. Her, der er en meget, meget fluffy valg, der kan sige. Oh no! Det er fordi den er oppe på stenen, der kan ikke finde ud at komme ned, tror jeg. Den vil gerne have hjælp til at komme ned. Den er en lille sky, der er strandet på en ske. Sådan en valp der. Det er sådan en lille skyvalp. Hvad er problemet? Gør det igen. Den kan ikke komme ned, jo. Den har brug for hjælp. Hjælp mig, menneske! Den der råber hjælp. Det er det, den råber. Den råber på hjælp. Den har brug for hjælp til at komme ned. Retrievers. Flot hund. Okay, lille bid. Lille bid af bid. Hvor er den god! Så er den fortjent at få resten, ikke også? Hunden var så god at kun tage en lille bid. Nu er den fortjent at få resten. Det synes jeg. Den var mega god. Er du klar, menneske? Nu kommer! Jeg skal lige... der ligger godt. Den brød før. Der lå den rigtig godt. Der så også stejlet ud. Så kan man ligge der og bare nusse. Der mangler bare et stort fjernsyn her. Så kan man ligge og nusse hele dagen med sin hund eller sin kat. Mens man bare sidder og ser Big Bang Theory eller noget mega fedt. Hele dagen. Det kunne godt for... Eller Comkeen-videoer. Du kunne se Comkeen-videoer. Hvad? Hele dagen med din hund. Åh ja, jeg har ramt the motherload. Der er så meget mad til mig her. Nam. Jeg bliver en monsterkanin. Hvem har bare smidt deres kanin ind i butikken, og så kan den bare gå og æde alle blomsterne? Kaninen er et skadedyr, så. Hvad er det, den spiser? Er det agurkeplanter? Du skal spise agurkerne, du skal ikke spise bladene. Super mærkeligt dyr. Katten, der ikke vidste, hvordan du kunne komme ud.
Jeg gør det. Ja, det er heller ikke til den. Det er jo ikke et kattefængsel. Det er sådan en, man har, når man er børn. Jeg skal også have sådan nogle større trapper og sådan noget. Det må babyen jo ikke gå ned af. Det er jo ikke et kattefængsel, vel? En hund, der bare elsker at gå på trapper. Okay, så står der en derop. Det er en rutsjebane. Det er den hund, der elsker rutsjebaner. Okay, så får den tur. Se hunden. Okay, er der nogen, der griber den ned? Nå, det kan den selv. Det kunne den godt lide. Okay, hvad gør den så? Skal den have en tur med? Jeg har på fornemmelse, at hvis der var kø, ikke også, så ville den der hund ikke overholde køen. Det må bare sige. Skal den tage den så bare en tur mere? Så finder den på at blive taget. Får den bare en tur mere? Den skal have den grønne. Grøn er håbets farve. Så wiii! Oh god, det der kommer den aldrig, aldrig nogensinde til at blive træt af. Legenden vil vide, at hunden er der endnu. Manden er død og bort, men hunden vil stadig have flere ture. Ham her har købt det bedste sikkerhedssystem til sit hus. Det er... Det er tre hunde. De er cute. Så sidder de bare der og venter på, der kommer ind på syv. Okay, så kommer man ind. Må jeg godt være her? Spørger man hunden om. Må jeg godt gå herhen? Hvorfor lyder det, som om der er bare 1000 hunde i baggrunden? Må jeg godt gå herhen? Okay, det virker ikke som særlig godt alarmsystem lige nu, vil jeg bare sige. De skræmmer da ikke nogen væk, dem der. De sidder bare og kigger. Det ligner et dårligt maleri. Det var da ikke noget godt alarmsystem. Åh, huskyer er så søde. Okay, de er lidt djævle hunde lige nu. Hvad laver de? Kysser de hinanden? Samtidig med, at de prøver at spise hinanden lidt? Jeg tror, de begge to er lidt irriterede. Det er brødre. Det der, det er brødre, eller bror, søster, eller de begge to irriterede på hinanden. De elsker hinanden, men de hader hinanden en lille smule lidt, Lido. Du tog den bold, ikke over, jeg ved det. Giv mig den bold. Jeg har ikke taget din grøntsvagt bold. Find din egen bold, mand. Ej, hvor ser den djævle har givet den der. Jeg vil være lidt nervøs. Hvis det var min hund, jeg vil være en lille smule nervøs. Fordi lige pludselig bider min baby. Så ja, det røg ud i haven. De røg ud i haven, de der hunde der. Så kan de gø hinanden ud i haven. Og så er vi tilbage til lejen, hvor du ser et billede i et splitsekund og skulle gætte, hvad det er. Er det en kat, der rider på en gås, eller er det en gås, der rider på en kat? Hvad? Gætter du det? Gætter du det? Okay, det her er cute, fordi der er ikke et hul. Det er et gulvtæp. Det er et gulvtæp, de altså hopper over. Den tør slet ikke. Den skal ikke nyde noget som helst. Det er et gulvtæp. Katten er ligeglad. Katten er bedøvende. Den katte, du nager ikke en kat. Hunden, dem kan du snyde. Godt, så lader man sammen, at man kaster pinden, og så tror den kaster pinden. Ah, katte? Nej. Katte er snedig. Katte er smarte. Den er ligeglad. Den forstår det godt. Du kan ikke snare mig, menneske. Du kan ikke snare mig. Kan jeg spise dig? Nej, det er lidt irriterende, du overhovedet prøver, vil jeg sige. Kan jeg spise dig? Nej. Den tror, den kan spise den, eller? Det kan du ikke. Og deres mor står lige der, den er ligeglad. Hold op med det der. Er den bare sådan en massageapparat? De tror bare, den er sådan en massageapparat. Den prøver bare at æde den. Nå, nu vågner morgrisen op der. Hvad er det? Det er sådan en marsvin, det her, eller sådan noget, ikke? Du må spise et mindre dyr. Den er også fuld af pels, den der. Det kan ikke være rart. Never let them know your next move. Okay. Hvad er du tænkt, der gør? Hvorfor føler jeg, at det... Den er hoppet op. Det der tiden spolede baglæns. Jeg tror, at det var reversed, den der. Den var reversed. Prøv lige at se den slow motion her. Eller ikke slow motion, men igen. Kigger. Alt ser rigtigt ud der, men... Er det ægte, det der? Er det real life? Tror du, det var real life, det der? Eller tror du, at videoen blev spolet baglæns? Sådan er det ret med. Ja. Okay. Kortet. Okay, glem alt, hvad jeg sagde med katte, hvor klogere en hund. Glem, den forstår ikke, hvor kort er henne. Okay, der er kortet der. Kortet der. Hå? Den forstår det ikke. Det er en tryllekunst. Det er en tryllekunst, skat. Der er ikke noget kortet af stadig hos far. Vis den lige igen. Dammit! Okay, så det der, jeg sagde med, at du kunne ikke snyde en kat, men du kunne altid snyde en hund. Det er ikke helt rigtigt, åbenbart. Du kan også godt snyde katten. Men katten...
lader sig ikke så nemt narre, vel? Der skulle en tryllekunst til den. Det var bare et dumt guldtæppe. Der skulle en rigtig tryllekunst til for at nakke den. Som om du ikke kunne blive narret af en tryllekunstner. Hva? Åh, en babyelefant, der bare gerne vil lege. Altså, godt nok vejer den 300 kilo. Ikke også? Den vil bare gerne lege. Du maser dyrepasseren. Den maser dyrepasseren. Åh, den vil bare gerne lege. Hvordan får man sådan en elefant væk? Hvordan får man den op igen? Gå væk! Gå væk! Du maser mig! Oh god! Ah! den vil bare gerne lege. Den savnede sin far, fordi dens far var åbenbart ude at købe ind eller sådan noget. Og så ville den bare gerne lege med dyrepasseren med. Jeg ved ikke, om det er en rigtig dyrepasser. Han har ikke ligefrem dyrepasseruniform på. Var det bare en, der hoppede ind til elefanten, eller? Det er bare en eller anden gut, der hoppede ind til elefanterne. Men intet slår en god lur, når man bare er en lille and, der bare ligger og sover. Så drømmer man så langt væk til Bali eller... Okay, det var cute. Det var cute. Den sov. Det var sødt. De skal til at nyde en Big Mac begge to. De deler. Og Big Mac, værsgo. Og du får... Og den er okay nu. Den er okay nu. Jeg vil også være blevet sur. Det der ikke, det er ikke en Big Mac. Nu har jeg glædet mig til... Nu har jeg mega meget lyst til en Big Mac. Hvorfor har jeg mega meget... Jeg kan smage Big Mac'en nu. Min mund løber sådan en lille smule i vand efter Big Mac'en lige nu. Med pickles og det hele. Der er ikke noget mere mærkeligt end folk, der kommer og siger, at jeg skal have en Big Mac, men uden pickles. Fordi der er pickles i sovsen. Så du kan ikke sige, at du ikke kan lide pickles, hvis du godt kan lide en Big Mac. Det er mærkeligt. Det er mærkeligt. Mærkelige ting, man hører, når man arbejder på Mac'en, godt. Okay, med de stigende elpriser lige nu, så er folk ude i provinsen ved at finde nye måder at generere strøm til deres hus på. Du kan for eksempel købe den her mega smarte hundestrømmaskine. Hopper bare op på den. Din hund kommer til at elske den. Du ser, den her hund, den kommer til at elske den. Og så skal den bare lige have selen på. Så skal du bare se her. Så får du strøm til at drive dit gaming setup. Og den er ikke på nu. Okay, den er bare sådan. Den vil bare så gerne. Den glæder sig bare så meget. Sådan! Giv en gas! Sådan! Så er der strøm til dit gaming setup. Det er faktisk sådan, jeg driver hele mit gaming studio og mit gaming rig i dag. Det er med sådan en derhjemme der. Så sparer jeg penge på strøm. Til gengæld bruger jeg rigtig mange penge på hundemad. Tak fordi du så med. Kunne lide videoen, smid et like lige nedenunder. Så håber jeg, vi ses i næste video.